Hvor bliver Reaflab der is? Hvor bliver hun af, spørger der om. Jeg tror, kommer hjem lidt. Mand, ring dog til. Fedterøv! Fedterøv! Kom ind. Hej, Reaflab! Hej, far! Hej, venner. Skvat, skvat, skvat. Undskyld, jeg kommer ud til. Men der er bare så meget i mit privatliv. Mikkel har fået klamydia. Mikkel. Det er det eneste, vi hører om. Jeg hader Mikkel. Det er nok godt. Giv mig da en grad. Det er det eneste, der får hende til at glemme den måde. Skal vi ikke lige tage en følelsesang? Hvad skal det dog være for ikke? Vi har lejrbål her. Kimi, du ligger ude. Vi har lejrebål her. Vi har lejrbål her. Mellem skov og træer. Mellem skov og træer. I den mørke skov. I den mørke skov. Jeg vil vand og små. Det er sgu ikke en rigtig sangtjek. Er der overhovedet noget, du kan? Ret på dine briller. Tillykke med det. Ej, jeg ved hvad, så vil jeg sætte det på støren den anden dag. Er hun blind? Det er jo totalt skævt. Det er meget så åndssvagt. Det er med mig også skræmt. Jeg tror lige, jeg smutter på lokum. Ud og vifte Billy. Det skal nok gå.